Jeg tror grundlæggende, at den største historie eller fortælling, som vi alle sammen har med os, er vores familiefortælling. Den mor, den far, de søskende, som vi er her med. Om de er her eller ej. Den fortælling om, at min far aldrig gjorde, eller min mor sagde ikke, eller fik sgu heller ikke omsorg eller opmærksomhed nok, eller der kan være alle mulige forskellige ting. Jeg er sikker på, at nogle af jer, det har måske været rigtig, rigtig slemt, eller uoverskueligt, men på et eller andet tidspunkt, så bliver man nødt til at sige, men okay, hvad vil jeg selv ændre ved det? Om man ser dem, om de er her, eller hvad det nu kan være. Efter jeg selv mistede både min mor og min søster sidste år, så har jeg også været sådan en selvransagelse og været det hele spektrummet igennem. Alt fra hvad jeg selv ikke gjorde, hvad jeg ikke fik, alle de der forskellige ting. Og fik det her billede af, at det var ligesom at stå i et kæmpe bibliotek, hvor alle bøgerne bare lå på gulvet. Og jeg så stille og roligt satte dem bog for bog i alfabetisk orden. Hvis det giver mening? Ja. Det her med ligesom at finde en fred med det og sige, det var som det var. Nu er jeg her. Nu står jeg her, helt fin og frisk, og hvad er det for en fortælling, jeg vil bruge resten af mit liv på? Og ikke sidde fast i den samme plade, men på en eller anden måde tillade mig selv at gå fremad. Det tror jeg er rigtig, rigtig sundt.